Jeg hedder Christian Kalkar, og jeg er udsendt FSB til EUAM, EU's rådgivningsmission i Ukraine. Det vil så sige, at i talende stund er vi i landflygtighed og arbejder fra et midlertidigt hovedkvarter i Polen. Jeg startede personlig missionen i 2018 og indledningsvis i et job, som var i missionens mobile team, hvor vi rejste på kryds og tværs af landet til de mellemstore byer for at følge op på reformimplementering og yde rådgivning og støtte på regionalt niveau til de myndigheder, som missionen arbejder sammen med. Det er jo primært inden for retsvæsen, politi, men også en hel del samarbejde med civilsamfundsorganisationer. I foråret 2020 overgik jeg til et job som chef for den afdeling i missionen, der har med planlægning, rapportering og evaluering at gøre. Og det handler jo blandt andet om strategiudvikling, strategisk planlægning i forbindelse med nyt mandat, en ny O-plan, og dernæst opfølgning på implementeringen af strategien i forhold til evaluering og vurdering af fremdrift. Alle disse målinger skal der så naturligvis rapporteres på til Bruxelles, og samarbejdet med Bruxelles er i sig selv en spændende del af jobbet og arbejde i det spændingsfelt, som det nogle gange er, men også at få indsigt i de institutioner, der eksisterer i Bruxelles, og hvordan missioner styres. Det er også et meget spændende og afvekslende arbejde, fordi det giver en god kontaktflade til en masse forskellige kolleger, som jo kommer fra meget forskellige nationale baggrunde og professionelle baggrunde, så det er et både berigende og lærerigt arbejdsmiljø at befinde sig i. Arbejdet er naturligvis ikke uden udfordringer. Vi har været igennem 2 års corona alle sammen, hvad det nu har indebåret af hjemmearbejde og telearbejde, og just som vi troede, at vi var på den anden side af det, skete det tragiske jo, at Rusland invaderede Ukraine, hvilket betyder, at vi har været nødt til at evakuere fra landet midlertidigt. Jeg vil dog sige, at missionen har været i stand til, synes jeg, at holde fanen meget, meget højt over de sidste par måneder og involvere sig i en stor portefølje af aktiviteter, som støtter Ukraine, men i særdeleshed på områder som for eksempel transport af fødevarer, til dels korn ud af Ukraine, og arbejdet omkring de krigsforbrydelser, der er foregået og fortsat foregår i Ukraine i forbindelse med efterforskning og dokumentation af de her forbrydelser. Jeg vil slutte med at sige et stort tillykke til FSB med jubilæet, men også sende en stille bøn om, at krigen i Ukraine snart finder sin afslutning, så vi og andre gode kræfter kan komme tilbage og støtte Ukraine i det store genopbygningsarbejde, der forestår, men også i det store reformarbejde, som ligger forud i forbindelse med Ukraines nyerhvervede EU-kandidatstatus.